skurke, du har set. Vi har planer med vor planet. Jeg bliver konge. Og jeg bliver dronning. Og jeg bliver joker. Over skurkene. Der bliver ballade. Der vanker flade. Vi beskytter verden mod det rene kaos. Og smålige hensyn ligger vi bag Vi os. fordømmer tro, håb og kærlighed. Rækker hånden op og tager stjernerne ned. Tilsyn. James. Endelig fik vi indøvet sangen til vores motto. Det er godt! Så har vi resten af dagen fri. Hvad skal vi så lave i dag, Jessie? Det samme som vi laver hver dag, James. Prøve at fange Pikachu. Jeg har en plan. Vi skal bruge en stol, en tallerken med cookies, et net og et hul. Skide godt, Jessie. Det skaffer jeg. Jessie har en plan. Den er genial. Hun skal bruge lækre cookies og en lineal. En stol, James. Ja, selvfølgelig. Stol på mig. Jeg kunne ikke skaffe et hul, Jessie. Det gør ikke noget. Jeg har et. Lige her. Det er et hul, Jessie. Det ligner mere et... Men nu er det et hul. Kys. Vi kan jo ikke grave scenen, vel? Nå, så. Nu gemmer vi os. Følg James! Kom så. Du skal prøve face. Okay. Jeg skal tisse. Kunne du ikke have gjort det noget før? Ja, jeg skynder. Det gik stærkt. Ja, vi mænd kan stå op og tisse. Ej altså, nu skal jeg jo også pudre næsen. Også? Jamen, jeg pudrede ikke næsen. Jeg skulle bare tisse. Tys, James. Det er noget, vi damer siger. Damer tisser ikke. Nå! Ligesom at damer fiser regnbuer og glimmer. Ja, James. Ligesom at damer fiser regnbuer og glimmer. Okay, men skynd dig tilbage. Altså, Jessie, nu skal jeg igen. Regnbuer og glimmer, du ved. Fart på, James. Tager det lidt tid, så kan jeg jo lige nå. Hundehoveder og himmeltjern. Hvorfor æder du vores lokkemad? Undskyld, Jessie. Jeg er sulten, og jeg er bare så træt af kopnudler og porgi. Du bestiller ikke andet end at æde, tykke mandsling. Ha! I det mindste er jeg ikke grim. Og hvad skal det så betyde? Ja, grim. Jessie er grim. Stopper du, Christer? Min ydre er det mest spektakulære kunststykke i hele verden. Ja, moderne kunst, vel sagtens. Og hvad med dig selv? Du har det godt nok den grimmeste 80'er frisyr. Hvor er du? Pika. Pikachu. Det er Pikachu. Fuck den, James. Du gør det. Jeg er ikke i stund til at få strøm.